I Hørsholm Kommune, der går tre gange så mange børn i alderen 7-12 år i en idrætsforening som i Albertslund Kommune. I Albertslund Kommune, hvor jeg selv er fra, og hvor jeg er kommunalbestyrelsesmedlem og forkvinde for kultur- og fritidsudvalget, der er det kun 63% af børn og unge mellem 7-12 år, der går i en idrætsforening, og i Hørsholm Kommune er det 175% forskel. For mig at se, er det alfa omega af Radikale Venstre, at det parti, der arbejder for, at børn og unge har nøjagtigt de samme muligheder, uanset om de er fra Vestegn eller de bor i Nordsjælland. Og derfor er jeg også rigtig, rigtig glad for, at vi Radikale Venstre med Folketingsgruppen i spidsen og Martin og Lotte og ja, hele resten af gruppen har det her børneløfte i fokus nu. Men, og så siger jeg et lille bitte men, det er lidt ærgerligt, at det frivillige liv i form af idrætsfællesskaber kun lige får en halv side på allersidste side. Kom nu, det kan vi godt gøre bedre. Det gør vi bedre, alle os lokalvalgte, hver en eneste evig dag ude i kommunerne. Men det handler også meget mere om de her idrætsfællesskaber. Det handler også meget mere om fysisk og mental sundhed. Fordi som en sagde lige før, så handler det også rigtig meget om integrationen. Og også, altså jeg vil faktisk også våge at påstå, at idrætslivet på en eller anden måde er måske den billigste og bedste kriminalpræventiv indsats, vi rent faktisk har. Derfor så skal vi have mere fokus på det. Mere end en halv side i sidste side i børneløftet. For børn, for unge og for deres fremtid.